få en status? Ja, det går egentlig okay. Nå, jamen vi er så på golfbanen her for første gang i 2009. Det er helt fantastisk, men vi stiller over til Erik Bogensen. Hvad er så planen herfra, Bogensen? Skal den slices lidt? Det er godt, den anden blødt, den der. Fik du mit slice? Ja, vi fik det slice. Jeg håber ikke, det er mig, der skal slå nu. Hvad skal Lars der? Den er nem nok, den skal bare op. Den stokker du bare, Lars? Det er sgu heller ikke et pæk. Bare et sted. Den er lige op kort af. Nogle kommentarer til det her slag, Lars? Det skal bare til pæt. Bare op og den er rigtig, rigtig høj, og så kan den bare stå lige op Ved roden. Ja, forholdsvis langt den der. Ej, den kommer med igen. Martin, nu har du så valgt at slå helt op til green. Hvad er planen derfra? Det er 4 derfra. En 4? Ja. Kan vi gå op og kigge på en 4? Det skal vi. Det gør vi. Det var så dit andet slag her fra 30 meter. Ja. Hvad synes du lige selv, egentlig? Ja, vi skal træne det kortspil i år. Skal vi det? Ja, det skal vi. Okay. Ja, den er alligevel 3 meter fra eller sådan noget. Det er også langt nok. Det er lidt for dårligt. Ja, det er det. Jeg kan godt se. Bogensen, han har fået en varm potter. Skulle efter sigende være en, Ron har stjålet til ham. Den skal der hen for, man kan ramme den. Nice try. Ja, hullet, det når ikke komme ind i billedet. Sådan. Det er så Martins driver, der har ramt her. Det er alligevel imponerende. Amen. Prøv. Hvad synes du selv? Det er fint. Var det fint, ja? Ja, knivskrabber det kort. Er det det? Ja. Var det ikke det, du skulle træne? Altid. Ej. Martin, det var for birdie.
super. Er det noget, du arbejder på? Nej, jeg arbejder oppe i Herning.